Hej, I skønne mennesker, og velkommen til Twin Brothers Challenge. I dag bliver en lidt speciel challenge. Meget speciel. Meget speciel. Vi har simpelthen fået en henvendelse, om vi eventuelt har lyst til at støtte en god sag. Og jo, hvem ikke støtte en god sag? Det gør vi med glæde gerne, ingen tvivl om det. Det gør vi. Og de spurgte os simpelthen om vi havde lyst til at spise en bog. Og den her bog her er ikke bare en hvilken som helst bog. Nej. Bogen her, som hedder Fucking Flink Dig Selv. Altså fucking gennemført, ja. At vi med glæde gerne spreder budskabet. Vi får en krone for det, intet, men det er bestemt ikke det, det handler om overhovedet. Det handler simpelthen om at få det her budskab ud til jer. Og hvis vi kan gøre lige det ekstra for at give den her lidt opmærksomhed, den bog her, så har vi fuldført vores mission. Så gør vi det med glæde. Og jo, men jeg kan sige, jeg har selv læst bogen, og jeg er virkelig mere end tilfreds med den. Jeg synes virkelig, at det er lige mig. Ja. Og man kan sige til dig derude, som synes, at jeg kan godt blive lidt flinkere. Du kan læse den her, og så kan du få en masse råd, tips og vejledning til, hvordan du kan blive bedre menneske. Og rigtig sjove sætninger faktisk. Ja. Og så er der også bare, hvis du går ud og tænker, at jeg er sgu ind i et dumt røvhul til hverdag. Ja. Og jeg kan godt trænge til at... Eller jeg ved ikke, hvordan jeg kan blive flinkere menneske, og gerne vil lære det, og ikke ved det. Så kan du læse bogen her, og så kan du blive flinkere menneske. Bestemt. Og så er der også bare dig, som er fucking flink i forvejen. Du kan også læse den her. Du dør sgu ikke af at blive flinkere. Så kan du blive endnu fucking flinkere. Bestemt. Og det er jo ikke noget, man kan tage skade af. Tage skade af overhovedet, overhovedet ikke. Så jo, og jo, så kan man sige, at bogen her, der er en masse godt læsestof i. Ja. Grineren, sjove sætninger og... Jamen, hvad, der, det er den blandede pose. Ja, du bliver ikke træt af at læse en bog her. Nej. Jeg har læst den et par gange, og jeg synes virkelig, den er... fucking gennemført. Ja. Og jo, og man siger jo, at danskerne er verdens lykkeligste folk. Men nu hvis vi også kunne blive verdens flinkeste? Det kunne være lidt fedt. Ja. Det kunne være fucking super. Ja. Men jeg synes godt, du kunne blive lidt flinkere. Hvad mener du? Jamen, jeg donerer til hjemløse og organisationer, og dig, det er ikke doneret til. Ja. Jamen, det har gjort det gennem lang tid. Det giver dig. Det giver. Du skal god se, når man lige går forbi den hjemløse nede ved Netto. Ja, det synes jeg. Så er det god til at lige smide en 50 eller en 100 kr. Det skal du have. Det er ikke det, der er mit problem. Nej, det er du fandme god til. Det tager jeg hatten af for. Der kunne jeg godt lære lidt. Ja. Der kunne jeg virkelig godt. Men jo, som sagt, så synes jeg virkelig, at den bog her, den er... Det er i hvert fald lige mig. Den er værd at læse. Ja, ingen tvivl om det. Den er værd at læse. Og du spiller ikke dine penge ved at læse den. Nej. Det gør du virkelig ikke. Tværtimod, du får virkelig noget ud af det. Og som sagt, så blev vi jo spurgt, om vi ville spise bogen. Mm. Men vi tænker sådan lidt, den bliver sgu lidt, lidt tør at komme igennem. Ja. Og I vil nødigt se os sidde i en halv time og sidde og gumle på sin bog der. Det er da ikke, det er sgu ikke særlig interessant. Ej. Det er det sgu ikke. Så derfor, så gør vi sgu noget andet. Det gør vi sgu. Noget helt andet. Vi tager simpelthen blenderen i brug, mand. Ja, det gør vi. Og så laver vi en smoothie. Lige præcis. En rigtig lækker smoothie. Og man kan sige... Bogen her, der er ikke særlig meget, der er sgu ikke særlig meget smag i. Nej. Den skal have lidt krydderier, lidt saft og kraft. Og... Det skal den. Ja, den skal pimpes lidt op. Det skal den sgu. Og til det, der har vi noget lækkert crunchy snacks til... Det er rigtig snacks. Det er snacks. Det er snacks. Og der har vi nogle kakalakker her. Rigtig lækker kakalakker. Og de er så friske, som de overhovedet kan være. Lige fra moder natur. Lige fra moder natur. Og til det, der har vi... verdens største græshopper, og dem er der eddermame creme at sparke i, det er helt sikkert. Og til det, der har vi nogle rigtig lækre tørrede melorum, og der er der også nok at tage, skulle jeg lige helst at sige. Og lige det sidste, så har vi her nogle dejlige lækre dronningemyre, med vinger og hele muligheden. Og som topping på ice cream, der har vi nogle lækre myre, som vi lige var pynten af, så er den peppet op. Sådan, så har vi det hele med. Det har vi. Nå, men skal vi... vi tager lige nogle sider her til at smide i. Ja, vi blander halve bunken. Skal vi sige det? Jo, så... Det er det, vi gør. Jeg må da lade i med skidtet. Hvis du skider... Skal er manden for at smide i? Jeps. Starte rovdyret. I med noget lækkert fedt. Papir, det er altså gjort lige det sidste, så det bliver lige sådan lige ekstra klæg. Det giver lige det der sidste stilhed, kan man sige. Så sidder den der lige i skabet. Så sidder den der kraftedende.
jo, det bliver skide godt, det her, det gør, Peter. Ja, det bliver super. Det gør det. Og til det, så har vi nogle af de der lækre skalddyr, som vi også er oppe i, men vi skal lige have kørt lidt saftigt. Ja, så skal jeg lige køre lidt ud, skal ikke det? Stille roligt. Det tager godt, du Peter. Ja, det skal vi blødgøre os. Ja, vi skal lige igennem. Ej, det ser godt ud der. Det er smukt. Det ser rigtig lækkert ud der. Det er flot farve. Ja, det må man sige. Hold da op. Skal vi lige have det sidste ned der? Ja, det synes jeg. Ej, mand. Det er jo papmaché det der jo. Ja, det er det da. Det er det, man kalder rigtig grød, du. Ej. Kan vi sige, at den bliver der? Ja, det var der, jo. Den er der lidt klager, den ikke det, der skal være mere væske i, synes jeg. Skal jeg hælde lidt mere vand? Ja, det synes jeg. Eller skal vi skrive... Ja, det synes jeg. Og man kan ikke kalde en smoothie uden frugt. Nej. Der skal være noget frugt i. Så det, der har vi noget lækker ananas. Det har vi. Lige til at sparke den op. Så derfor smider vi sådan en der i. Så er der frugt i. Så er det smoothie nu. Jeps. Og så giver vi sgu lige en tur mere. Sådan der. Sådan en smoothie bedre. Sådan en smoothie, ja. Man kan ikke kalde en smoothie. Skal vi have noget grønt i? Noget mod naturs? Ja, det synes jeg. Smider du det i? Skal jeg smide det i? Det synes jeg. Og så alle de gode, lækre smagsstoffer her fra naturen af. Ja, der skal jeg sgu lidt i, det skal der. Og jeg tror lige, vi skal tilsætte noget væske her ved siden af. Nu er det også tørt. Ja, det synes jeg. Ja. Og til det, for lige at lige peppe den lige det ekstra op, så lige bliver lidt det bedre. Der har vi noget lækkert absint fra sidste dag. Ja. På 90%? 90%, så der er sådan lidt citizens. Ja, der skal være lidt syre i, det skal der sgu. Så går man ikke hele vejen i... Og der skal også smage lidt, ikke? Ja, så lige et par drupper. Vi går over lidt. Den får sgu den hele, Peter. Ja, får den hele. Det skal jo smage noget, ja. Ja, det skal den sgu. Altså, der skal være noget saft og kraft i. Ja, det synes jeg. Hold da kæft, mand. Nu er der... Den dufter. Nu bliver den godt krydret, Peter. Hey, vi skal lige have det her i Ørstrup. Vi skal lige have noget crunchy. Smid de her. Bum, det var lige de der crickets der. Det var myrerne. Ja, myredronningerne. Myredronningerne, det er rigtigt. Skal jeg lige køre den af der? Jeps. Ej, den bliver bedre og bedre, Peter. Ja. Skal jeg øse op? Det synes jeg. Det synes jeg. Op med suppen. Ja, og så skal vi huske, at vi er dem, der har sponseret vores insekter. Det er Jens Hvidsten og crunchycrickets.com. De har valgt at sponsere alle vores insekter til vores kanal gratis. Netop fordi de gerne vil os bestemt gerne vil støtte op. Ja. Vores budskab, vi gerne vil ud. Ja. Så... Og jo, jeg synes bare, det er sgu fedt, at de vil... Ja, helt sikkert. At de vil sponsorere. Helt sikkert. Det ting til os. Ja. Det skal de sgu have. Ja, det skal de have. Og hvis der er nogen af jer, der så synes, der har en idé til noget andet, de kan spise, som gerne vil sponsorere noget, ja. Så er meget velkommen til det. Så kan I skrive til det i vores kommentar, ind på vores kanal. Ja. Og så vil vi med glæde gerne spise det. Det skal bare lige være noget, der er sådan lidt klamt, kan man sige. Ja, og alt noget, der kommer ind... Indfra fra mennesker, afføring, urin, ja, og der står vi af. Sådan ting der, det rører vi simpelthen ikke. Nej. Det er sgu lige ulækkert nok. Men ellers er du mere end velkommen til at tilbyde os nogle forskellige delikatesser. Ja, helt sikkert. Og vi har bevidst ikke smidt penge på bordet den her gang. Nej, for det er ikke det, det handler om. Det handler om at få det her budskab ud fucking flink dig selv. Ja. Så ingen penge. Nej. Men vi vil prøve at smage noget jødesmovs. Skal vi smage noget rigtig smovs, du? Helt sikkert. Vi skal lige have toppingen. Toppingen, det er rigtigt, du. Så har du her, drusser du på din, så kæft, der er mange myrer. Dykke. Ej, det bliver skide godt, Peter. Det bliver fint, du. Du er kaviarne. Ja, det er kaviarne, du. Det er kaviarne. Ej, de lugter, de gør, Peter. Ja, jeg stinker. Ja, for helvede. Men der var okay. Peter, det er lidt fedtet, mand. Er det fedtet? Ja, det synes jeg. Du kan godt smide lidt mere på. Smider bare noget. Hvor fanden tror jeg, man kalder det topping? Der skal jo, det skal kunne ses og smages. Det er da det. Bum. Sådan der. Kæft, det er svineri, mand. Ja. Jamen, jeg har aldrig købt kønter, når vi laver nogle challenge, Peter. Nå, lad os da komme i gang. Skal vi smage? Ja, så vi kan få ned glasset. Jeg skulle så tygt, det er næsten umuligt. Skål, og velbekomme. Tak.
Den var slem. Hold da op. Det var hård, Peter. Ja. Det er absint, der, det er slemt, når ja. Det er sådan med det der. Og så er der lige sådan et papirrester der, det er sgu helt helt prægtigt på det. Nej. Nå, næste. Nå, jeg skulle aldrig prøve at spise en bog, men det er nok blevet opsvæsen, men ja, okay. Ja. Så prøv den. Hvis du støtter en god sag, så gør det gerne. Ja. Skål. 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 Du er en helt lille fætter. Ned med det, Tom. Kom så. Ned med det. Nu er det godt. Altså, det bliver slet ikke til at tygge mig. Den er stærk. Ja, det er den godt nok. Hvad? Er der noget chili? Jeg synes, jeg kan finde noget chili. Ja, det ved jeg ikke. Der må være noget chili i et eller andet. Det er ikke absent, der brænder på den måde der. Mm. Nå, skal vi have en mere? Jeps. Det bliver værre og værre forneden derpå. Ja, det er godt, sgu. Torben, for helvede altså. Det er hver gang, mand. Er det svært for det papir der? Ja, det er virkelig svært. Jeg får helt dårligt. Jeg får helt dårligt, mand. Og det er bare stensikkert, hver gang jeg får det dårligt. Vi er bestemt taknemmelige for, at Jens og Quincy Crickets ikke sponsorer vores insekter. Fordi de er altså ikke helt billige. Taknemmelige for. Hold da op, den er helt galt, den der, mand. Fuck, man. Jeg synes, dem. Jeg har ikke noget til. Det er modbydeligt med det papir i. Det er nok noget af det værste, jeg har prøvet indtil videre, synes jeg. Ja, det er det altså. Nå, jeg skal med. Skål. Skål. Jeg må kraftedeme stoppe, Torben. Hvad? Du kan sgu da ikke bide ungerne alt det der, mand. Det er noget forbandet svineri. De myrer der, de er godt nok sure, de er. Bitter. Hvad er det? Ej, hvor kæft, de er fandme et eller andet babybarn eller der. Hvorfor er det så meget, de skal tabe, mand? Hvorfor er der nede? Det kan jeg sgu da ikke. Du er meget bedre, end jeg er. Ja, der kommer andre punkter, hvor jeg bestemt ikke er bedre. Det skal vi nok at finde ud af. Men nu har jeg tabt 3 gange i streg. Ja, du skal nok vinde igen, bagne. Det skal nok komme. Det skal jeg stå færdig her. Det er helt gyset, det der, Torben, der. Du kan ikke bide børn, det der, mand. De løber jo skridende på. Ej, den er slemt, Peter, den der. Ja, vi er også færdige nu, Torben, så vi mangler lige den sidste. Det gør vi altså ikke igen, Torben, med de bøger der. Ej, det er sgu fuglækkert. Det er første og sidste bog. Ja. Det er helt sikkert. Men jo, det er det værd. Ja, til at støtte en god sag. Ja, det gør jeg gerne for en god bog. Ja. Skal vi have en sidste bog? Fucking flink dig selv, den støtter vi gerne. Det gør vi. Og til slut, tager vi den sidste der. Den sidste, ja. Klædt er det i hvert fald. Ja. Ej, I må sgu undskylde. Det er ikke noget kønssyn. Det beklager jeg. Jeg havde sgu regnet med, at jeg kunne gøre det bedre. Men Ej, den er også værd. Ja, det er den altså. Den er så ondt. Det er den altså. Puh, ja. Ej, for helvede. Ej, Torben. Og hvis Bettina, hun ser det der, ikke? Hun flipper. Oh, fuck.
Både ædret og smuldret. Prøv at se, det røg fandme hele over på gulvet. Over stolene. Ej, jeg er svineri, mand. Ja, jeg er svineri. Det er også store shots. Ja, jeg leder med mig. Nu er jeg godt blevet færdig nu, for det er fandme fuglækker. Det er jeg har fået det dårligt. Ej, shit. Ej, nu stopper vi så. Det er godt, der ikke flere shots. Ja, ikke mere. Nå, men det var vist det for den her gang, tror jeg. Det ser sådan ud for dit vedkommende i hvert fald. Jamen, vi har kun tilbage at sige tak, fordi I kiggede med. Og på gensyn næste gang. Og husk at passe på jer selv derude. Og rigtig glædelig jul. Og godt nytår. Lad nu være med at springe fingrene af. Ej. Pas på derude. Ha' det godt. Pas på jer selv. Hey. Lykke.